Hej alle sammen, så i dag synes jeg, vi skal lægge min make-up sammen med mig. Og så synes jeg, vi skal snakke om den nye Hunger Games trailer, der lige er kommet, som hedder The Ballads of Songbirds and Shock Snakes. Snakes hedder den. Den synes jeg, vi skal snakke om. Og det var fordi, jeg synes, den så meget spændende ud. Men jeg har læst bogen, og bogen, den får ham egentlig til stadigvæk at være sådan lidt kold og kynisk, som han er i de der andre Hunger Games, som vi har set film, hvor han stadigvæk er kold og kynisk, og han ikke har respekt for nogen. Fordi han har også en masse af de der har vundet The Hunger Games, han sex-trader dem, hvilken ikke er. Og man kan bare ikke gøre mere end at hade ham, fordi han er bare, og når du læser bøgerne, så finder du egentlig også ud af, at der er egentlig ikke, det jeg var lidt bange for bøgerne gjorde, det var, at man havde medlidenhed med ham. Og jeg har set mange folk har sådan lidt, hvordan skal jeg hade ham nu, når han ser så godt ud som ung? Problemet er jo så bare, at det kan da godt være, at han ser godt ud som ung og sådan noget, men alle de ting, han har gjort, jeg kunne bare ikke tilgive ham, selvom han så godt ud som ung. Så jeg synes bare, at folk skal egentlig se det. Han er altså ond, og de ting, han har gjort, det er ikke okay, selvom han er lækker. Og ved Lucy der, hun var så sød og et kærligt menneske, og så lige pludselig, så begynder han bare at skyde hende og slå hende ihjel. Fordi at han tænker, hun har fundet ud af alt det, der skete med, at han har været med til hans ven der. Og den ven er død. Han er skyld i det. Og så tror han, at hun vil hade ham, fordi nu har hun fundet ud af det. Men man får aldrig helt et svar om Lucy, hun er. Så jeg synes, at alle skal give børn og lige læse børn inden fordi så giver traileren også meget bedre mening for folk. Jeg synes, bogen var okay. Men man skal bare huske igen. Bogen får der egentlig ikke til at have med lidenhed af her. Det får der egentlig bare til at kende ham endnu mere og gøre ham sådan lidt, sådan som han er som menneske og sådan noget. Og der er også et ordsprog derfra, der hedder Snow lands on top. Og men han er bare meget manipulerende med folk. Og det ser vi også meget i de senere Hunger Games film, hvor han er meget manipulerende og for Katniss og sådan noget. Men igen. Og der er også et godt ordsprog fra bogen, der hedder It is not over until the mockingjay sings, hvilken egentlig er Lucy, der har sagt det, og det betyder egentlig, at det ikke er over, inden fuglen synger, den fugl, der hedder the mockingjay, som Katniss har. Men hvis I kunne lide den her, hvor vi talte om det, og med mit makeup og sådan noget, så like, følg og kommenter for mig. Hej hej!